det vi ser ved det søg her er jo, at når hunden markerer for sprængstoffer, jamen, så har den jo markeret længe, inden den får bolden. Men den får først bolden i det øjeblik, at den laver den handling, som man ønsker, nemlig at den sidder og fokuserer direkte på sprængstoffet. Så udløser den bolden, og så får den. Konstruere på en måde, så den er utrolig nem at kamuflere for hunden. Det kan godt være, at den er nem at se for os, men første gang hunden bliver sendt ud på en bane, hvor maskinen ligger på, hunden ser ikke maskinen, før den har fundet sprængstof og har markeret, og bolden bliver kastet op. Det er først anden og tredje gang, den er klar over, at den ligger derude og søger efter den, men den ser den altså stadigvæk ikke. Så konstruktionen er helt okay.